Hvad er det for et samfund, I vil leve i? Hvad er det for et samfund, I gerne vil give? Det er ikke mig, der vil være generation præstation. Det vigtigste emne for vores generation, det er troen på sig selv. Okay, men lige umiddelbart, så synes jeg, det vigtigste er, at man prioriterer at debattere 2025-planen og vores SU-model og asylområdet, som jeg har skrevet eksamen. Ja, og så ungdommens stemme i det hele taget. Ja. Det kan godt være ufærdigt at snakke om, at der skal være et ungdomsoprør. Det ved jeg ikke, om han kan lide, men jeg tror, at hvis de unge møder hinanden ofte og ikke sidder bag computer eller Instagram-profiler, så kan det være, der kommer nogle fælles følelser ud i rummet, så kan man tage det. For det meste politik, hvad unges politik er i forhold til miljøproblemer og hvad i unges, hvad skal man sige, mod racisme og alt andet også. Vores lærer sagde, at vi kommer ud. Det er så godt. Det er så godt. Jeg har været ude på et asylcenter sidste semester. Det her semester, der er ikke noget lige nu. Der er lige startet en studie i Sverige. Så det er det, jeg tænker på lige nu. Det er grundlæggende for at undersøge, og hvad unges, hvad skal man sige, hvad unge tænker om de her forhold. Politik er kompliceret, løsninger er kompliceret, og man skal turde indrømme, hvilke konsekvenser ens politik har. Det er den vigtigste udfordring politikere, der ikke tør at være ærlige om konsekvenser. Skal det handle om visionerne og drømmene for samfundet? Og det skal politikerne blive bedre til at tale til. Det er rigtig mange ting. Der er jo ting, der både påvirker samfundet økonomisk, miljømæssige problemer og... Formålet er at samle de unge, så de kan se hinanden og mødes om at dele holdninger. Og få en indblik i et demokrati. Ja, jeg er med det, der hedder International Amnesty. Fedt. Hvor man hjælper folk. Ja, så er det. Man skal hjælpe til, der hvor man kan. Om så det er med penge, eller om det er med støtte, eller med stemme, eller hvad det man kan. Men jo mere, hvad skal man sige, jo flere vi er, jo større stemme vi har. SU. Miljøet. Indvandring. Tolerance. Miljøet. Social lighed. Mennesker. SU.